Hej, mit navn er Patrick. Og mit navn er Tobias. Og hvad skal vi snakke om i dag? Vi skal snakke om den her hjemmeside, hvor man kan finde en god roommate og et billigt sted at bo, og måske en ven for livet. Ja, lad os prøve at skrive København. Og se, hvad der kommer fra. København, Danmark. Søg. Men der er jo et rimelig stort område, og det vil vi gerne have lidt ned. Det gør man her. Og vi vil gerne sætte ned til 5 km, og prisen er egentlig okay, men den indstiller du her. Og vi vil også gerne sortere efter prisen. Vi vil gerne finde et billigt sted at bo. Ja, og så kan man også vælge, hvad for nogle faciliteter der skal være. Trådløst internet, kabel-tv, vi vil gerne have det hele. Og nedenunder, der kan man vælge lidt om, hvad for nogle kriterier der skal være til udlejeren. Hvad for et køn det skal være, om det må være en ryger, og ja, det må sådan set bare ikke være en, der har børn. Helst ikke have nogen børn, og gerne med et billede, så man kan se, hvor man bor. Vi tager bare den første. Ja, lad os gøre det. Og her der kan man se noget om udlejeren, hvor gammel udlejeren er. Her der er det en kvinde på 20 år med en masse interesser. Og så kan man også se, hvad for nogle kriterier der er til udlejeren, eller til lejeren. Og hun er ret large omkring det. Ja, og der er også nogle lignende udlejere, som man kan sammenligne det. Og hun har også skrevet en masse om sig selv med egne ord, så man får sådan et godt indtryk af hende. Ja, og så kan man også selv udleje et værelse, hvis man skulle have sådan et stående. Og finde en rigtig god roommate. Det kræver jo så, at man har logget ind, og man kan også logge ind med Facebook. Ja, men du kan jo selv tjekke resten af funktionerne ud på hjemmesiden. Vi har lagt et link i beskrivelsen. Og vi håber, at denne video vil kunne hjælpe dig med at finde en roommate. Hej. Hej.